Invasion. Jeg troede, det var sådan en letvægtsstudie, der er gang i. Det er vist hørt med det her. Mads, jeg skal egentlig bruge... Er du ikke den eneste i bandet, som godt kan se farver? Jo. Så skal vi lige bruge dig. Og det må så være lilla her, og så har vi de andre to. Dem her kan jeg heller ikke se forskel på. Den her lyser. Den her. Det kan være, du snart skal smide din handicap-hjælper så. Nej, jeg skal have det gode parkering. Nej. Det var den er jeres. Ja, ja. Okay. Det kører. Nå, sådan i live. Den laver altså, trommemaskinen laver. Hold kæft, mand. Ja. Okay. Nå, men skal vi så næsten ikke se at få lavet det nummer med? Jo, mens der er liv i den. Ja. Jeg prøver at rulle båndet, hvis jeg om det hele. Det er noget, der ikke virker i hvert fald. Lige gjort forkert. Hvad fanden? Er motoren gået? Ja, det er faktisk ikke meget galt. Nej. Det minder lidt om det der, vi lige har fået den repareret for, som... Men sådan skal køre, når du løfter op? Det er simpelthen... Ja, så skal den her kapstand-ting her, den skal køre rundt hele tiden. Ja. Når de her er engaged, det vil sige, når der er bånd på, så kører den bare hele tiden. Jeg trykker en play, så kører den der ind, og så skulle det gerne lige... Altså fordi, så kan det køre fint nok, men... Nej, jeg troede lige, at det var... Nå. Nej, men det hjælper bare ikke. Altså, når den her ikke kører, så bliver båndet ikke kørt rundt. Nå. Der er ikke så meget, vi kan gøre ved det. Nej. Vi har ikke noget backup, vi kan... Nej, vi har ikke noget alternativ. Vi kan ikke sætte iPad'en til, og så gør det alligevel. Jo. Nå. Har du den med? Den vil så nødt til at gøre. Jeg har den der. Nå. Det vil jeg nødt til, så. Så det... Okay, båndoptageren er død. Ja. Vi kan godt optage. Så vi laver sådan en video, hvor jeg køler den ud fra den her... Og så bagefter kører den over med bilen. Ja. Men det er vi jo nødt til. Ej, jeg troede lige, vi var helt ude. Vi var spillet helt af banen. Jeg skal nu ind. Vi kan jo ikke komme sammen hen ad hjem. Nej. Nej, det skal vi. Vi skal jo... Men han sagde, det kan ikke ske igen. Mm-hmm. Ja. Så må han reparere den gratis. Så alt, bånd og maskine og mixer, der har vi nu bare den her. Det her det er nu bare, nu det er bare en del af museet, der er. Det er doneret. Det er doneret til. Vi udstiller det. Vi lader det stå. Okay, jeg sætter den her ind, og så tæller du også bare ind også. Ja. Nå, skulle jeg selv være med? Okay. 1, 2, 3, nu. Nu. Det så jeg. Det vigtigste var, at du spillede i hvert fald fint. Du spillede den. Nej. Det er egentlig, altså så nu har vi cue. Det har været en fin cue-spor. Så spørgsmålet om din elgitar er fint nok. Det tror jeg, den er. Så hvad er det, du tænker, at din akustiske guitar skal der? Altså, du spiller på en anden måde, eller? Nej. Det er mest bare, at den ikke får sådan helt lige så meget bass, lige så meget sådan når jeg gør det her. Altså, det skal give sådan en bumlyd. Men så er spørgsmålet, om så går på, hvor jeg kommer, eller så går den ind. Skal jeg så blive længe dernede, eller skal det være?
Nej, det skal være nede, når vi ikke er. Ja. Ja, så det er bare rytmisk. Hvad er det sjoveste? Om jeg skal ikke have etræder med, sådan jeg siger. Det vil da op vores et eller andet musiske niveau. Meget. Men jeg synes også, den der... Jeg synes, fordi den anden synes, jeg pisker mere. Altså sådan... Den, hvor det er på et, altså hvor det er ligesom... Altså giver den ligesom, synes jeg, noget mere. Jeg ved bare ikke, om den klasser mere med de andre instrumenter der. Det er jeg ikke tvivl om. What a habit. Okay, så prøver jeg at lave det på et. Kan nogle gange lade den ringe? Kan nogle gange lade den dun dun dun? Ah, hvad? Så tror jeg, det kommer til at larme, eller... Ja, fordi klaveret kommer til at ligge der på den samme. Ja, sådan noget. Lad os bare prøve, at du... Jeg prøver den stram, og, ja, og så vi lægger den ned sammen med rytmeboksen, så det også bliver sådan lidt... Ja, ja. Kan jeg prøve at låne dit plekter til det? Bare lige for at... Det kunne faktisk godt være. Og han så det. Aldrig. Nej, nu har jeg øjnene på dit flektor der. Kan jeg lige låne dit flektor? Ja, så fortæller Mads op dit flektor. Ja, og det er bare fra toppen. Ja. Altså, vi kan jo godt tage et vers ad gangen, hvis det er. Nej, lad os bare tage fra toppen. Okay. Og hele vejen igennem. Ja. I'm sitting with the seed. Shadows gather in the streets, and they compensate the lost when we bleed. Jeg synes, jeg kunne både høre en korstemme, altså sådan noget, som laver sådan noget et eller andet dybt, altså de der hum, hum, men der kunne også godt være sådan noget ah, ah, et eller andet. Sådan noget mere indianer, eller højt. Nå, men kan vi overhovedet lave så højt, altså? Ja. Nå, bare i falset, tror jeg. Ja. Og så... Så bare træ lidt, den gør det, eller sådan noget. Og så er det bare, altså... Okay. Men så meget rumklang på, at det ikke rigtig sådan er stemmer længere, men det bare er sådan noget... Ja, ja. From across the Grand Canyon. Men vi skal så lige hen og prøve at tage det der hen af guitar og solo, måske hvis det skal være... Mm. Men så jeg tænker... det skal nok ikke være hen over vokalen. Nej, eller... nej, det skal det ikke. Men jeg tænker, men det her, det kan være... Det, på E-ting, tænker jeg måske ikke, det her kan være, der kunne det godt være det der andet. Det dybe kor. Ja. Et eller andet, jeg ved ikke lige, hvordan det skal... Vi er virkelig ude, Laurits, han vil elske, at vi giver os ud i det her overhovedet. Jeg vil elske. Altså, vi mangler lidt den der lærefløjte. Er det ikke det, vi mangler? Jo. Mikkel, er det ikke? Du kan noget med... Du kan den med hænderne, kan du ikke? Jo. Kan du ikke... Okay, prøv lige at komme herhen, så. Så kører Så er det om på den anden side af kameraet. Ja, det vil være skide godt. Ja, så sender du den bare der. Det var måske ikke... Er det ikke lyden der, når de der Ewoks i Star Wars episode 6, de kommer... Så kommer de der små bamser regnende med deres små spyd. Så har vi det. Okay, så har vi alle elementer, der skal til. Det er ikke meget bedre. Nej, nu bliver den nemlig bedre. Kan du ikke... Jon, er det ikke sådan noget, du laver lige sådan en lille hurtig drejning på knapperne, så vi lige kan høre, hvad det er, vi har lavet? Ja, der sker... Jo, det ordner jeg. Thank you.
I'm sitting with the seed. Shadows gather in the streams, and they compensate the lost when we bleed. Now see me smile as I fail again. Exhale upon the touch of the divine. All I see is gray systematic decline of a world built on lies, especially mine. I wish this mind was stripped from decay, so little built on the ruins of all that failed. I lost the tools and I lost the vision, and with a shaking hand I gave up the wooden nails just to start over with mud and clay. Settle herself deep, and he buried that little creep.